Velkommen til Lokalhistorisk TV i anledning af Hirtshals 100-års byjubilæum. Hele året 2019 fejres 100-års jubilæet i Hirtshals med et væld af aktiviteter, arrangementer og fester. Under sloganet Hirtshals by og havn i naturens favn. For at finde ud af, hvordan Hirtshals er opstået og har udviklet sig, har vi været på besøg hos Hirtshals Lokalhistoriske Arkiv, som er i besiddelse af mange film, lange som korte. Vi har udvalgt en del af disse lokalhistoriske film og vil bringe dem her på kanalen hver søndag kl. 19.00 og med genudsendelse den kommende tirsdag kl. 19.00. Hver gang mellem 30 og 60 minutter. Dette kan kun lade sig gøre ved, at tre ting er gået op i en højere enhed. Lokalhistorisk arkiv stiller filmarkivet til rådighed, hvor lokale fotograf Per Gunnar Christensen sørger for optagelser, redigering og meget mere. Og Hjørring Antenneselskab HAS distribuerer filmene til deres mange medlemmer her på kanalen. Selvom det er Hirtshals by, der fejrer 100 års jubilæum, vil mange af filmene naturligvis indeholde optagelser fra den havn, byen er opstået sammen med. Hvad ellers? Dagens film varer ca. 20 minutter. Det er ingeniør Christian Bøje Borners film om havnebyggeriet 1919-1930. Ingeniør Borner var født i 1893 og var ansat hos havnens bygmester Jørgen Fibiger, som imod alle odds byggede ud i havet i stedet for at gå ind i landet. Et fantastisk stykke ingeniørarbejde. God fornøjelse.